Så vi er klar til med onsdagens rykker. Vi er halvvejs igennem den her træningsuge, så jeg håber, I stadig bare kører plå på og stadig er med os gennem hele den her uge. Og vi kører den her konkurrence i øjeblikket, hvor I kan vinde et super lækkert uldsæt fra Kaj Tro. Og indtil videre har det bare været så fedt at læse de kommentarer, som I har skrevet under det her konkurrencebillede. Tusind tak til jer, der har deltaget indtil videre. Det er så motiverende at læse, og det gør os bare rigtig glade. Den første øvelse, vi skal igennem i dag, det er et startjump med en burpee push-up, og så er det en squat med en burpee push-up. Så selve øvelsen, det er den, der ser sådan her ud. Vi står her, så kommer vi ned her, laver et push-up, kommer op her, laver et startjump ned, push-up her, op og laver en squat. Og så igen ned og forfra. Så det er en squat og et startjump, vi laver mellem de her burpee push-ups. Så det, I skal huske på her, når vi laver startjump, det er spænd op i maven, ud til siden med benene, op med armene helt op over hovedet her, og ind til midten igen. Herfra hopper I ned. Hvis det er for hårdt, alternativ, træd tilbage i stedet for hop tilbage. Hvis I ikke kan lave en push-up her, kom ned på knæene, og så lav den så godt I overhovedet kan. Herfra, der hopper I frem igen. Her, hvis det er for hårdt, alternativ igen, træd frem i stedet for at hoppe frem. Når vi har gjort det, så skal vi ned i en squat. Husk på, spænd op i maven, rør ryggen. Og så sætter jeg godt tilbage her, så langt ned jeg overhovedet kan. Og holder en masse knæ på ved at bevæge tæerne hele tiden. Så squat her, op, og så ellers igen. Samme procedure med at komme ned. Lav en push-up her. Og op igen, og så start jo. Så sådan fortsætter jeg bare i helt eget tempo. Men tro gerne op for det, sådan så I får pulsen godt op. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er alternating toe touches. Selve øvelsen, det er den, der ser sådan her ud. Kommer herop, herfra arbejder vi med vores hånd på modsatte tog her. Så stille og roligt her, op og ned, og op. Og så er der bare i et kontrolleret tempo, men I må også gerne få en lille smule tempo på den her øvelse. Så virkelig bare spænd op i maven, når I laver den her. Virkelig, altså jo større afstand I har med fødder og arme, jo nemmere er det at holde balancen, når I kommer ud her og skiftevis kommer ned. Den kan godt være lidt tricky, men ellers er det virkelig bare og spænde rigtig meget maven og skyde hofterne opad, når jeg laver den her øvelse. Og det er virkelig bare at prøve jer frem og gøre det så godt, I overhovedet kan. Der er som sådan ikke rigtig noget helt nemmere alternativ. Så skal I altså komme ned og sidde faktisk lige at få en meget, meget kort lille pause herfra op og se, om I kan røre komme ned igen. Sådan så I ikke er heroppe hele tiden, men I kommer ned og sidde. Så det kan I alternativt gøre, men ellers så vil jeg rigtig gerne have, at I bliver oppe og prøver at lave den her øvelse så godt, I overhovedet kan. De 50 sekunder, den var. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er jump squat med en crunch. Og til den her øvelse, der skal I finde stol frem, eventuelt, eller også kan I bruge jeres sofakant, ligesom jeg gør. Så det I gør, det er, I kommer herfra, så kommer I ned i en squat her, hopper op, kommer ned og sidder her, tilbage, og laver en crunch her. Ned på gulvet her, hopper op, her, og crunch. Så det I gør her, når I laver jeres jump squat her, det er, at I holder øje med jeres knæ forbi at bag jeres tær, sætter af på hælene hernede fra og hopper så højt op i luften som overhovedet muligt. Halvvejs ned, der kommer I ned og lander på jeres stol eller på jeres sofa, alt efter hvad I har i nærheden. Læner jer tilbage, løfter fødderne på jorden, spænder rigtig godt op i maven her. Placerer armene heromme bag jeres hofter. Kører knæene op mod brystet. Ud igen her. Virkelig bruge maven her, når I laver den her øvelse. Herfra igen ned, ned og rør gulvet og hop op. Hvis det er for hårdt alternativ, så lad være med at komme så langt ned, hvis ikke I kan komme helt herned. Så kom så langt ned, I overhovedet kan. Hop op i luften, stille og roligt. Sæt jer tilbage og prøv at se, om I ikke kan få lavet det her crunch, så godt I overhovedet kan. Og så er der så igen. Den sidste øvelse, vi skal igennem i dag, det er et side leg lift med et back leg lift. Og selve øvelsen, den ser sådan her ud. Så heroppe på siden, herfra, der laver vi et side leg lift. Løfter vores ben, kommer ind til midten her, løfter samme ben igen. Kommer om på modsatte side her, løfter det øverste ben, ind til midten, løfter samme ben.
Og så ellers igen, så er det det øverste ben her igen, som vi løfter. Når I står her, er det super vigtigt, at I spænder rigtig godt op i maven, spænder ballerne sammen, spænder i lårene, og jeres arm er placeret cirka lige ned under skulderen. Skud hofterne op mod loftet, så I ikke kommer til at hænge hernede, men at I virkelig bruger jeres sider her til at holde jer oppe. Herfra løft benet så godt som I overhovedet kan. Alternativt støt her, hvis det er for hårdt, så kan I prøve at løfte en smule. Det er virkelig bare, hvis ikke I kan komme længere end hertil, så er det også helt fint. Det er en start. Herfra ind til midten. Spænd om hele kroppen igen. Mave, baller, lår. Herfra løft samme ben op mod loftet. Og hiv virkelig med ballen her, så det ikke kun er benet, I sparker op, men at I virkelig prøver at løfte med jeres balle her. Og så igen ellers om på modsatte side. Samme princip. Løft det øverste ben her ind til midten og løft samme ben. Det er de fire øvelser, vi havde til i dag. Jeg håber, at I synes, de var super fede, og at I er friske for mere træning igen i morgen. For der har vi endnu et rigtig fedt program klar til jer. Vi ses.